vores sanser, vores de almindelige sanser, vi har, og så vores tankesanser og alle mulige mærkelige skjulte sanser, som nu måtte være. Så meditation, fundamentalt set, er at være fuldt til stede. Andet er der ikke. Være fuldt til stede og fornem så, hvad er det så det her? Hvis vi har tanker, hvis vi har idéer om virkeligheden, så er vi ikke fuldt til stede, så kører tankerne bare over os. Okay? Er ret? Så der er ikke nogen, så at sige, er der ikke nogen teknik eller noget som helst. Hvis vi starter med et fundamentalt spørgsmål, som er sådan set begyndelsen og enden på det her. Hvad er dette? Hvordan finder vi ud af det? Jamen, vi kan jo sådan rent teoretisk sidde og studere det på universitet og så videre. Vi kan tænke over det og så videre, men fundamentalt set, hvad er dette? Kan vi kun finde ud af ved at være i, ved at være dette. Det er fører til meditation, det fører til alt, hvad vi har brug for, hvis vi helhjertet kan gøre det. Nu må jeg spørge, hvad er forskellen på at tænke og så meditere? Forskellen? Der er slet ikke nogen, det er to vidt forskellige ting. Det er ikke engang modsætning, det er ligesom at sammenligne skruetrækker og bananer. Så altså, man skal erkende det gennem meditation, siger du. Jamen, du kan jo ikke tænke dig frem til, hvad du selv er, for eksempel. Det er jo absurd. Du kan jo få nogle idéer om, hvad du selv er, ud fra andres idéer, så at sige. Eller du kan danne dig dine egne idéer. Men det er jo ikke, hvad du er. Du kan jo ikke nøjes med at gå ind på en restaurant, og så læse menuen, og så betaler du for hele middagen, der, de der 300-400 kroner, hvad er nu, og så siger du tak og går. Det bliver jo ikke middag. Nej. Så uanset om du får hele opskriften på måltidet, og hvordan det er lavet osv., med andre ord idéer, så bliver du ikke mæt. Du bliver først mæt, når du rent faktisk har spist. Jo jo. Så det er meditation. Ja. Men forskellen på altså, urtidsmennesket og så det menneske, vi er i dag, det er jo kommet gennem tænkning, ikke? Nej, det tror jeg ikke. Det tror du ikke? Nej. Hvor du mener, at urtidsmennesket ikke kunne tænke? Jo. Men altså, de tænker videre og videre. Jamen, det er samme problem, som at Buddha begyndte at åbne munden. Ikke? Ja. Så vi har lært en masse teoretisk, begrebsmæssigt og så videre. Det har vi fundet ud af en masse ting. Men vi er da ikke kommet videre. Vi kender ikke os selv bedre. Hvis noget, så kender vi os selv værre, end vi gjorde dengang. Jo. Så om det er en fordel eller en ulempe, det kommer jeg altså an på. Ja, hvis det er en fordel, at vi har atomkraft nu til dags, så er det en fordel. Hvis det er hvis vi snakker om at lære os selv at kende, så er det absolut en ulempe. Vi ved ikke mere om os selv, end vi gjorde som urmennesker, for hvornår det nu har du snakket om det. Men det vil sige, du er ikke helt enig. Jeg har for at lytte, for at høre, hvad du mener. Men vil det sige, altså, at det handler om at kende sig selv? Absolut, ja. Buddhisme? Det, okay. Hvis du kender dig selv, så kender du også virkeligheden. Fordi du kan ikke sætte en grænse. Rent faktisk eksisterer du slet ikke ifølge buddhismen. Jeg har en bevidsthed nu, så jeg føler, at jeg eksisterer og er til stede. Men for nogle timer siden, der var jeg i dyb søvn. Der eksisterede jeg jo ikke. Det vil sige, at jeg eksisterer, når visse ting kommer samles og mødes og fungerer sammen. Læme og så videre. Som så halvdelen af tiden, eller to tredjedel af tiden, åbner for bevidstheden, så at sige. Ja. Når jeg har bevidsthed, når bevidstheden er der, så har jeg en fornemmelse af, at jeg eksisterer. Det giver jeg nødvendigvis ikke af, hvis jeg ikke er bevidst. Så eksisterer jeg, når jeg ligger og sover? Ja, det gør du jo.
Det er da en teori. Du kan se, du kan gå hen og se, der ligger et lame og snorker derinde. Ja, for mig der er det jo absolut absurd at snakke om, at jeg eksisterer eller ej. Jeg er fuldstændig hinsides. Jo. Okay? Men hvis lysekronen, der hænger over der, den falder ned ude på dig, så falder den altså ned. Så vågner du op. Så tænder mit lame for bevidstheden om mig, så eksisterer jeg igen. Ligesom jeg gjorde dagen før. Ja, ja. Den kan du ikke rigtig lide. Jeg vil sige, lad os sige på en anden måde, det kan jeg ikke bruge til noget, fordi så det er jo strid om ord. Det ved jeg da ikke. Altså, jeg vil sige, vi skal bruge vores tænkesans. Jo, jo. Vi skal tænke over det. Ja. Og så må du tænke over, om du rent faktisk eksisterer. Når du er i dyb søvn, når du ubevidst eksisterer du så? Ikke? Det vil jeg absolut sige, at jeg eksisterer. Jamen det har du absolut, du har hverken bevis eller modbevis, for dig eksisterer. Du er der jo ikke, din bevidsthed er der jo ikke, så det er absurd at snakke om. Ikke? Andre mennesker vil sige, ja, der ligger et læge og snorker der, eller hvad det nu sker. Ikke? Ja. Er det dig? Du identificerer dig altså med det her snorkende læge. Så minimum har bevidsthed. Så det er jo også, kan man sige, psykologier, som man lader op, når man sover og så videre, ikke? Jamen, det er alt sammen teoretisk snak. Ikke? Ja. Og det kommer tilbage til, som hvad du selv startede på, vi skal lære os selv at kende. Ja, nemlig. Hvad nu, hvis jeg beder dig om at lære dig selv at kende og finde ud af, jamen, hvad er du rent faktisk? Ja. Ja. Så når du frem til, at det er absurd at snakke om, om du eksisterer eller ej, fordi du har en fornemmelse af, at du eksisterer, når du er bevidst. Ja. Når du ikke er bevidst, så er det helt absurd. Ja, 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 ja. Så er der, det, så kan man ikke snakke om det overhovedet. Det er en strid om ord, kan man sige. Ja. Nej, det synes jeg da egentlig ikke. Det er en strid om ord. Jeg vil gerne have nogle andre meninger. Hvad? Strid om tilstand. Om tilstand. Ja, fordi hvad er så bevidsthed? Så er der noget, der hedder underbevidsthed og alt sådan noget. Og når du sover, så drømmer du det ikke. Jamen, jeg vil gerne have, at vi snakker om noget helt, noget virkeligt, og ikke om teorier. Lad os putte teorier til side. Nå, men det... Nu prøver vi at finde ud af, du skal lære dig at kende. Okay, det kan du ikke gøre gennem teorier. Du kan få nogle idéer om, hvor du skal kigge. Få nogle idéer om, hvor du skal se hen. Men du gør jo aldrig nogensinde lære dig selv at kende gennem teorier. Ja. Det er enig. Men jeg har jo lært at tolke. Så, hvilket? Altså, jeg tolker jo min verden. Så jeg tænker, jeg er noe igennem det jeg tolker. Jeg tolker tingene. Ja. Ikke også? Ja. Jeg er ikke meg, fordi meg er det jeg tolker det igennem. Så jeg har et filter, ja. Hvor jeg tolker tingene. Ja. Og så blir jeg noe på en side, hvor jeg har tolket tingene til å bli noe jeg vil bli. Eller nu, jeg tror, jeg er. Ja, men det er jo tro, og det er begreber, og det er idéer, og det hele. Ja. Buddhismen går lige nøjagtigt ud på at vågne op, det vil sige, hvad er jeg rent faktisk? Altså, du tænker, før filtret. Før filtret, før du begynder at tolke det. Ja. Hvad er du så? Ja. Og det vil sige, at vi skal ligesom trække os væk fra det her. Og det er også det, jeg peger på med den. Så på sin vis bliver det opløbet på en anden måde. På den anden side peger jeg på, før vi begynder at putte ord og begreber og noget som helst på filtre, før vi begynder at tolke, hvad er jeg så? Det er den jeg snakker om.